Ja. Hvis der ikke er nogen, der har sagt det her til dig før, så vil jeg meget gerne gøre det. Du må aldrig nogensinde få nogen mennesker til at få så meget magt over dig, følelsesmæssig magt over dig, at de formår at få en gammel og super nederen version af dig frem i dig. Især efter du har arbejdet virkelig hårdt og virkelig meget på dig selv, for at komme hen mod en person, som du gerne vil være. Hen mod en person, som du godt kan lide at være. Fordi der er ingen mennesker i hele verden, der er mere værd at have i sit liv og tilbringe tid med, end en bedre version af dig. Og de, der ikke gider en ny og bedre dig, de må bare skride. Hej hej. Ja. Helt seriøst. Du er meget mere værd end alt det der gamle fucking lort. Som der er ingen i hele verden, der kan bruge til noget som helst. Punktum. Men det er rigtigt.